Hej og velkommen tilbage til kanalen til en ny video, og denne gang om dæktest. Og egentlig den for i hvert fald fra min side længe ventende dæktestfilm, hvor jeg egentlig gennemgår dækkene, som jeg egentlig havde tiltænkt mig, når jeg tænker dæktest i forhold til kanalen her. Og som udgangspunkt, når jeg laver de her dæktest, så har jeg jo altid min Hyrex med her fra ProLine. Og den her Hyrex, jeg kører med her, det er G8-compounden. Det vil sige, at den er ikke helt så blød som Predator-compounden, men egentlig sticky nok, synes jeg egentlig. Og jeg har egentlig generelt altid kørt med G8-compound, når vi snakker ProLine her. Også med crawlerdæk, hvad jeg ellers har haft. Og måske fordi netop med den her, hvor jeg var en lidt tungere bil, synes jeg egentlig, det her med at køre G8 har egentlig fungeret for mig. Jeg ved, der er nogen, der kører med G8 bagakslen og Predator på forakslen. Men jeg har egentlig kørt med G8 generelt på både for og bag. Så det her, det er egentlig udgangsdækket. Og som man kan huske fra den første beta-test, hvor jeg kørte den her op mod crawlerdækket, så gør den her jo egentlig generelt godt. Jeg har aldrig været kæmpe fan af Hyrex, men har egentlig været rigtig glad for Hyrex-dækket, sådan ud fra den synspunkt, at jeg synes egentlig, at det er et meget forudsigeligt dæk. Det er ikke det bedste dæk, det er lidt dårligt dæk, men det er ret nemt at vide, hvordan bilen står, hvor den står henne, hvor godt har det fat, og kan jeg komme afsted med det. Så derfor synes jeg egentlig, at det er et rigtig godt dæk som udgangspunkt at måle de andre op imod. Ja, og de sidder på et sæt SSD-fælge. Og det bliver det her, jeg kører sammen med hver gang. Men det vi så skal kigge på i dag, det er det her dæk. Det er dækket fra Mickey Thompson. Og for dem af jer, der kender Mickey Thompson, så er i hvert fald den, der sidder herovre på lige nu, har jeg kørt med for mange år tilbage dengang, og det var det helt store Mickey Thompson. Så det er faktisk med stor spænding, at jeg kunne få lov til at låne de her Mickey Thompson, som hedder Baja Pro X. Og som man kan se, så er det med et rigtig fint mønster i, altså et ret groft mønster. Det er et blødt dæk, og ligesom med det her Hyrex, jeg kører med, så kører jeg uventileret, og det gør jeg egentlig generelt altid uventileret. Jeg kan egentlig godt få det til at fungere med det uventileret, så synes jeg, det er lidt nemmere at have med at gøre, når man skal køre noget, der er vådt eller andre ting, at så de ikke er udsat i skummet. Ja, så det er egentlig et ret groft mønster. Jeg har kørt med det et stykke tid, og dem af jer, som en har set nogle af de andre film, blandt den sidste, har jeg kørt med Lizard Outrunner-sættet i. I den bil herover vil man kunne se, hvor jeg kører med det her dæk faktisk, og tester herovre på, ude ved Holstebro. Så har jeg egentlig kørt med det her dæk et stykke tid, lige for at lære det at kende, og køre med det og finde ud af, hvor er det en, den har af fordele og ulemper. Og som man kan se, så er det et ret aggressivt tråd. Der, hvor jeg egentlig har oplevet generelt, at det er faldet lidt igennem, har været typisk ved de her, hvor vi har noget sådan relativt hårdt underlag, og det kunne være simpelthen ude i en skov, hvor man skubber nogle rødder. Jamen så, det er jo rigtig lækkert, at det her, det er blødt og kan give sig, men indimellem så har jeg oplevet, at når den skubber fat i noget, så, og der er pres på, og der er tryk på, jamen som man kan se her, så ligger den sig simpelthen den her, hvis der bliver for hårdt på, og så laver vi det her, hvor den takker over. Det synes jeg har oplevet et par gange med den her, at det simpelthen, at de her de blev for store, og de her de blev for bløde. Der hvor jeg egentlig oplever den jo selvfølgelig gør det, for den gør det også godt, jamen det når vi snakker lidt med løst underlag, jamen så kan det her, det kan nemmere smide sandet igen, eller jord der kommer op i det, og det kan også konforme rigtig fint omkring ting. Ja, det er egentlig bare mine tanker omkring det. Jeg er ude at køre en skov, hvor jeg var på vej op af en stejl bakke og så op i toppen. Så skulle man lige have fat i en rod for at komme hen over. Og der var en, der kørte foran mig med et sæt 1904, som har nogle små knopper her midt på. Så jeg kørte relativt uhindret hen over, fik fat i roden og kom afsted. Og at der kom med dem her på, jamen, så blev de bare ved med at takke over. Altså, de blev ved med at lægge sig ned, de her. Det er egentlig typisk det, jeg har oplevet af udfordringen med det her dæk. Ellers så synes jeg faktisk, det fungerer rigtig godt generelt. Det er jo et lækkert dæk. Jeg synes, Mickey Thompson laver nogle fede dæk, og det fungerer rigtig godt, og det er grippy, det her dæk. Så det kan sagtens gribe. Spørgsmålet er, hvor godt det sådan kan holde.
Og det er flot, når lavet de her samlingsvideoer, så er det faktisk ret nemt at se op imod mod de andre dæk. Jamen, hvor godt klarer de sig egentlig. Så jeg er egentlig ret spændt på at komme ud og prøve dem her i Skelhøje på vores, jeg kalder 4-issue challenge course, eller de fire udfordringer. Og ved siden af, fordi det er jo lidt forskelligt fra gang til gang, hvordan vejret er, og hvor vådt det er, så har jeg sådan nogle side udfordringer, jeg lige tager alt afhængig af, hvis det er for vådt, så er nogle ting, der kan, simpelthen kan være for svære for at komme op af begge to. Hvorimod, hvis det er, at det er helt vildt tørt, så er det rigtig nemt at komme over sig. Lige nu, hvor det er en våd tid, og at det er meget fugtigt, jamen, så har jeg nok nogle sidesteder, jeg kører med dem her, bare lige for at få dem til at se, hvor godt de egentlig performer. Og som udgangspunkt, så er planen altid, hvad jeg skal bruge den her. Og så den med at følge med i bygningen af den her bil, jamen, så er den faktisk ved at være klar, både med Holmes motorsæt og ESC, og jeg har fået sat et Scattergun rails på her, og så jeg håber, min panhard, det holder. Det der udfordring med lige nøjagtig den her lige nu, det er, at den ikke er gjort vandtæt. Altså, hvis det er for vådt, eller hvis det er småregn eller andet ting, så får jeg svært ved at køre med den her, uden at risikere, at den går til. Så alt afhængig af, hvordan vejret bliver, når jeg skal ud og teste de her to, jamen, så kan det godt være, at jeg tager min Ecto i stedet for. I min Ecto, der har jeg et sæt Fusion Pro 2300 til at sidde i. Og som er lidt bedre kan håndtere det våde vejr, i hvert fald lige nu, indtil jeg får den her klar. Så hvis vejret ikke er super godt til det, jamen så går jeg nok over og bruger min Ecto. Ja, det tror jeg egentlig var det, jeg egentlig vil lige sige om de her to dæk, inden jeg går ud og tester dem op mod hinanden. Og jeg er selvfølgelig spændt på at se, hvor stor forskellen er. Som I kan se her, så er det jo to vidt forskellige dæk, når vi snakker tråd i hvert fald. Så vi burde nok kunne se i hvert fald nogle relativt store forskel på nogle steder. I det, at det højst sandsynligt er vådt og glat, jamen, så kan det godt være, at den her ikke performer så overbevisende, når vi kigger på nogle af de steder, hvor vi kører på hårdt underlag, fordi det simpelthen er for glat til, nogle af dem egentlig kan gøre noget. Men jeg er ret sikker på, at de steder, hvor vi kommer til at køre, hvor der er meget løst underlag, der i hvert fald kunne se, den her den performer væsentligt bedre. Men lad os stoppe det her. Og så lad os komme ud og se på, hvordan de kører derude. Og så laver jeg lige en video bagefter, hvor jeg lige samler op på, hvordan det er gået. Men vi ses derude.